Når vi tæller vækst, så er der 3 veje til vækst. Den ene det er at skaffe flere nye kunder. Den næste det er at genaktivere tidligere kunder. Og den sidste det er at sælge mere til de kunder, vi allerede har. De fleste sælgere fokuserer på den første, altså det at skaffe nye kunder. Men hvad nu hvis jeg fortalte, at det faktisk er nemmere, hurtigere og billigere at sælge til de kunder, som du allerede har? Lad os prøve at se nærmere på det. Lad os alligevel starte med nye kunder, fordi det er der de fleste de starter. Selvom det måske burde være det sidste sted, man kiggede hen, når man skulle skabe vækst. Fordi lead-generering er vigtig, og content og alle de her kald, vi laver. Men der er en ting, vi ofte glemmer, når vi sidder der. Det er, at det handler ikke om værktøjer, det handler om mennesker. Så lad os tage en af dem. Lad os tage Lars. Jeg har personligt over 300 Larser i mit netværk. Og den her Lars, vi tager fat i nu, det er en ID-profil. Og det vil sige, at Lars her i det her tilfælde træffer hurtige beslutninger. Han bringer masser af energi ind i samtalen, og han er mere fokuseret på fremtiden end på fortiden. Desuden så udstråler han ofte både mod og selvtillid. Så hvis du sender Lars her en 14-linjers besked med en PDF og en whitepaper, så bare glem det. I stedet for så kunne du sige, hey Lars, jeg har en idé. Det kan give dig en 3-5 varme leads, hvis du arbejder med marketing om ugen, uden at du skal koldringe dig selv ihjel. Må jeg ikke lige sende dig en 60 sekunders video, som forklarer det hele? Det er kort, det er direkte, og det fokuserer på resultatet. Det er det Lars han ofte vil reagere på, ikke lange beskrivelser. Vil du have flere gode råd til de forskellige profiler, så har vi gemt dem i bogen, men det vender jeg lige tilbage til. Men lad os gå videre med noget, som de fleste sælgere faktisk glemmer. Og det er de tidligere kunder. Dem, der allerede har sagt ja. Dem, der allerede kender dig og kender virksomheden, produkterne og brandet. Hvad nu, hvis vi fokuserede vores energi på at genstarte dem? De fleste kunder, vi kategoriserer som tidligere kunder, de stoppede med at handle, fordi timing ikke lige var der, eller markedet ændrede sig, eller måske en omorganisering i deres organisation. Og det betyder, at det her det ikke er et varmt lead eller et koldt lead. Nej, det her, når vi arbejder med tidligere kunder, det er leads med hukommelse. Så segmenter de her kunder, som tidligere handlede hos jer. Find ud af, hvad er det, der gør de forlod jer. Har det praktisk årsag, eller hvad kunne det være? Og så ræk ud til dem med noget nyt. For eksempel kan du skrive til dem eller ringe til dem og sige, jeg kommer lige til at tænke på jer. Vi har faktisk løst X problem for flere andre kunder og lignende jer, siden vi sidst arbejdede sammen. Skal vi ikke lige prøve at tage en snak om det kunne være relevant nu, at se om vi kunne genstarte vores samarbejde? Fokus på det her, det er ikke det kolde lead. Det er en lead med hukommelse. Og nu kommer vi til det vigtige. De eksisterende kunder. Vi ved, at det er cirka 5 gange dyrere at skaffe en ny kunde, end det er at sælge mere til en eksisterende kunde. Det er både sværere og det er dyrere. Og alligevel så bruger 80% af sælgerne, de bruger deres tid på at jagte nye kunder, i stedet for at sælge mere ind til deres eksisterende kunder. Så lad mig lige forklare noget omkring horisontalt og vertikalt salg. Horisontalt salg, det er, når man sælger ud i bredden. Det vil sige, at du har et touchpoint ud til en eksisterende kunde. Og når du arbejder horisontalt med din salgsstrategi, så betyder det, at du begynder at sælge ind til flere områder i den her organisation. Det vil sige, at du kan sælge bredere ind. Når du så begynder at arbejde vertikalt, så arbejder du i dybden. Det vil sige, at du sælger mere ind til det enkelte touchpoint, du har. Om du vælger en strategi, hvor du går horisontalt i organisationen, eller vertikalt, eller måske begge dele, det er op til dig, op til kunden, op til produktet. Men når du begynder at arbejde horisontalt og vertikalt, så kan du øge dit salg og skabe vækst på de eksisterende kunder, som du allerede har. Lad mig prøve at give dig et eksempel. Her har vi en ny Lars. Jeg har trods alt mere end 300 Larser i mit netværk. Den her Lars er en SC-profil i disken. Så hvad skal jeg være opmærksom på, når jeg sælger ind til den her Lars? Arbejder ud fra account management-tanken i forhold til relationen til Lars. Jo, det kan vi finde i bogen. Hvis nu vi slår op i bogen på side 131, så finder vi en playbook. En playbook, som er fokuseret på SC-profilen, den troværdige koordinator. Det, der kendetegner SC-profiler, det er, at de loyale, de grundige og de rolige. Og de sætter faktisk pris på noget af det samme. Altså, at vi arbejder ud fra trygge relationer, og de bryder sig ikke om, hvis vi bliver for pushy og skubber for meget igennem. Så hvad skal jeg være opmærksom på? Jamen, det får jeg faktisk svaret på her. Den første kontakt, den skal være tillidsopbyggende. Og det vil sige, en ting er, at jeg har kunden allerede i forvejen, og allerede har noget relation. Jeg skal sørge for at stadig være respektfuld, tålmodig og høflig hele vejen igennem. I dialogen, der skal jeg stille faktuelle og situationsbaserede spørgsmål. Det handler rigtig meget om, hvad virker i praksis.
Så hvad fungerer godt for jer i dag, og hvordan oplevede I tingene? Det tager for lang tid, eller de bliver bøvlet på nuværende tidspunkt. Det er nogle af de spørgsmål, vi kan anvende, når det er, vi taler om SC-profilen. Og på den måde kan vi bevæge os igennem, og vi får også en do's og en don'ts i forhold til, hvad skal jeg være opmærksom på? Og det er jo Lars med SC-profilen, som vi arbejder med her. Så hvis vi skal være helt konkrete på det, så sørg for at skabe psykologisk tryghed. Sæt tempoet ned og vær respektfuld. Så er det, at vi kan få SC-profilen, den her Lars, til at føle sig hørt. Så et lidt frækt spørgsmål. Hvad bruger du tiden på? Bruger du 80% af tiden på de klassiske 20% at skabe resultatet, eller kunne du vende den her om? Kunne du målrette din indsats til de eksisterende kunder og gøre det hurtigere, nemmere og billigere at skabe vækst? Vi kan sagtens finde vækst hos nye kunder, vi kan finde det hos tidligere kunder, vi kan genaktivere. Den hurtigste, nemmeste og billigste måde at skabe vækst på, det er ved at gøre det gennem vores eksisterende kunder. Det betyder ikke, at vi ikke skal ud og jagte de nye, fordi de er fundamentet for hele tiden at fylde op og udvikle os. Men tænk over det her med, hvor bruger du egentlig din tid hen? Eksisterende kunder, og så har en strategi for, hvordan du laver den her land and expand tanke, hvor du sælger enten horisontalt eller vertikalt, eller har du meget fokus på hele tiden at gå ud og jagte nye kunder for at skabe vækst den vej, fordi kunder de fosser ud i den anden ende. Og hvis du er nysgerrig på flere konkrete playbooks, diskanalyser og pitch-skabeloner, helt konkrete værktøjer, så hop ind i bogen Adaptive Selling. Den kan forbestilles lige nu på vores hjemmeside, og så lander den her i slutningen af juli måned. Husk på, det handler om mennesker, det handler ikke om metoder. God sommer.